Altså, vi startede med, at vi havde sådan noget temauge, og så sådan noget med boliger, fordi der snart var skolefest. Så begyndte den lange alarm at ringe, og så blev vi kaldt ud, så skulle vi finde vores ting. Så kom vi ud foran, sådan, skolen har en tandlæge, så skulle vi stå derude for. Så kom tandlægerne ud, det plejer de ikke at gøre, når der er brandøvelse. Så begyndte jeg sådan lidt at tænke, hvad sker der? Og så gik vi over i den nye hal, der er i Egtved. Så skulle vi sidde ned, og så begyndte jeg at blive lidt mere bange. Og så var der 2 fra min klasse og nogle andre, de begyndte at græde. Så trøstede jeg dem lidt, og så fortalte de mig hvorfor, og så begyndte jeg også lidt at græde. Så kom jeg i tanke om, at min mor, hun er en halv time væk her fra Egtved, og min far, han arbejder en halv time væk fra Egtved. Og så var jeg sådan lidt, ja. Og så begyndte jeg at tænke på min lillebror, hvor han var, fordi jeg har en lillebror, og jeg vidste ikke, hvor han var. Og så der er sådan en multisal lige ved hallen, så begyndte jeg fik lov til at gå ind og lede efter ham. Og så fandt jeg ham, og så begyndte jeg også lidt at græde der. Fordi det var lidt vildt, når man tænker på, at Egtved det er sådan en lille by, og så der er så mange andre store byer her i Danmark, og så lige præcis den her skole, den her by. Så det havde man ikke lige regnet med.